Velkommen til Beer Stories. I denne lille video der vil jeg forklare, hvordan man justerer på alkoholmængden i ens urt, når man bruger at måle en specific gravity eller en final gravity. Refraktometeret det er jo super nemt og super hurtigt at bruge, men den har så den ulempe, at hvis der er alkohol i, jamen, så påvirker det den måde, som lyset bliver bøjet på, når man kigger igennem her. Og det betyder, at man får en unøjagtig og en for høj aflæsning i sit refraktometer. Det man skal kende sin original gravity, sin OG, og så skal man have sin specific gravity, altså det man lige har målt. Og så kan man gå ind på den hjemmeside herovre, som jeg linker til nede i beskrivelsen selvfølgelig, og så kan man taste det ind. Sådan en typisk ting det vil være, at man for eksempel måler en original gravity på 1055, og så måler man noget man tror er en final gravity på 1033, og så tænker man, at det kan bare ikke være rigtigt, fordi den burde ligge omkring 2010. Og så går man jo selvfølgelig i vild panik. Men det er simpelthen på grund af alkoholen, der forstyrrer målingen. Og hvis jeg går ind og taster det ind her, så vil den i stedet for sige, at den final gravity, eller den specific gravity, jeg måler lige nu, den vil være 1018 i stedet for 1033, og den har en alkoholprocent på 4,8. Så det kan man simpelthen gå ind og justere på den måde. Så det er super vigtigt, det er rigtig hurtigt at gøre, og det kan give anledning til en del fortvivlelse, når tallene ikke rigtig passer med, hvad man forventede. Men det kan altså godt være, at de gør det alligevel, når man lige laver den her lille justering. Så ja, find linket ned i beskrivelsen til den hjemmeside, man skal bruge. Har man nogle spørgsmål, så skriv ind i kommentarerne, og ellers er det bare glædeligt ryk derude.